Hvis du ikke vil ende i den her situation som den her stakkels familie, så skal du huske at have dit hjemmeberedskab i orden. En af de vigtigste ting at have i sit hjemmeberedskab, når katastrofen rammer, det er vand. En person skal minimum have 3 liter vand om dagen. Og så går det selvfølgelig op, hvis der er flere personer i hjemmet. Men noget, som folk de også glemmer, det er, at det ikke bare er nok med at have normal mad i køleskabet. Man skal mindst have mad til 3 dage og vand til 3 dage. Og det hjælper ikke, hvis der er køleskabet strøm, der er gået ud, og alt din mad den lige pludselig rådner. Derfor skal man have en hel masse langtidskonserves og muligvis dåsemad til at fodre familien. Så skal man selvfølgelig også huske at have vand og mad til sin lille husdyr. Noget af det mest tragiske, der kan ske under krisesituationer, det er, at man mister et familiemedlem. Hvis du ikke vil have, at dit familiemedlem ser sådan her ud og ligger døden nær, så skal du altid huske at have deres medicin tæt på dig. For eksempel hvis de har diabetes eller hjertesygdomme, så skal du altid have det til rådighed, hvis der sker nogle situationer. Under kriser kan der stå situationer, hvor der enten dig eller dine familiemedlemmer kan komme til skade med nogle småskader. Det er altid vigtigt at have nogle desinficerende midler og en førstehjælpstaske til rådighed, hvis de her situationer de opstår. Herover kan vi se et familiemedlem, der har fået et sår på hans arm. Så først desinficerer vi lige hurtigt såret, og så lægger vi lige noget bandage rundt om, så det kan hele. Det er altid vigtigt at desinficere såret først, så det ikke bliver inficeret efter vi lægger bandage på, og kun leder til en værre situation. For at gøre livet nemmere for sig selv under kriser, er det altid en god idé at have en fast og stærk strømforsyning. For eksempel med en generator, der kan levere strøm til familien og til de forskellige udstyr, man har. For eksempel lygter, powerbanks, telefoner og andre lysudstyr. Så er det selvfølgelig også vigtigt at have en radio med sig, som man kan bruge til at følge med i nyhederne omkring den omgående krise, der sker i landet. I situationer, hvor man står uden varme eller f.eks. varmt vand, så er det altid godt at have noget udstyr, der kan holde en varme igennem krisen. For eksempel som et tæppe eller andre varmeudstyr. Tak for det, Theo. Det er dejligt. Tak for det, Theo. Under kriser er ældre mennesker især udsat for smitte. Derfor er det altid vigtigt at holde en god hygiejne, når der er under en krise. Er du okay, bedstefar? Har du det godt igen? Ja. For at finde yderligere informationer om, hvad du skal gøre for at forebygge en eventuel krisesituation, kan du gå ind på www.brs.dk og finde artiklen "Vær klar, når krisen rammer". Hvis du vil undgå Nå, jeg fuck nu her. Yes, vi starter lige om igen.